Vi kigger på Carlsbergs regnskab, på resultatopgørelsen i milliarder kroner. Og så kan man se her ud fra varesalget, at i 2007 til 2008, der var der en stigning i varesalget eller omsætningen på omkring 15 milliarder kroner. Og så siden 2008, der er det gået stille og roligt opad, udover fra 12 til 13, hvor det faldt med omkring 2 milliarder kroner. Og så er den steget igen til 2015, så der er ikke sket det helt store spring der. Nu kigger vi på overskuddet før renter, og jeg må se, at i 2007 ligger det omkring 5 milliarder kroner. Og så hvis man går hele vejen op til 2014, så kan man se, at det er næsten fordoblet på 9 milliarder kroner. Men så i 2015, der falder det virkelig meget, der falder det med omkring 9 milliarder kroner. Og det kan vi også, hvis vi kigger hernede på overskuddet efter renter, så kan vi også se, at det stiger til det dobbelte i 2014, hvor det så også falder med omkring 9-10 milliarder kroner, hvor de rent faktisk kommer i minus her efter renter. På 1,7 milliarder kroner kommer Carlsberg i minus. Og det kan have noget at gøre med kapacitetsomkostningerne, som man kan se, de er gået opad her. De er gået opad og opad indtil 2014, hvor de så stiger med 10 milliarder kroner. Og det er virkelig meget. Og det er for eksempel sådan noget penge, de bruger til lokaler, løn til ansatte, afskrivninger. Og det er alle de omkostninger, som gør det muligt for virksomheden at ligesom eksistere. Og ja. Yes. Nu vil vi så kigge på aktiver i alt. Aktiverne er gået ned siden 2012 med ca. 10 milliarder kroner om året. Og det giver god mening, da der afskrives hvert år på sådan noget som biler, maskiner osv. Fra 2007 til 2008 steg aktiverne dobbelt så meget, og de fik dobbelt værdi, hvilket er lidt mærkeligt, da det burde gå nedad. Men fordi Carlsberg opkøbte et andet bryggeri, og derfor fik det nye bryggeris aktiver med, så steg deres samlede værdi af aktiverne. Yes. Nu vil vi så hoppe over og kigge på passiverne i alt. Passiverne består af den engangskapital og forpligtelser, som er skudt ind i virksomheden, og som finansierer aktiverne. Aktiverne og passiverne vil altid være lige meget, eller lige et regnskab, og derfor steg passiverne lige så meget, som aktiverne gjorde fra 2007 til 2008. Og nu går vi så videre til næste slide og regner de tal ud, eller ser på de tal, som vi udregnet for de forskellige år. Og vi vil starte med at kigge på afkastningsgraden her. Og afkastningsgrad, det er virksomhedens evne til at skabe overskud ud fra den indskudte kapital. Og den har vi regnet ud. Der har vi taget tallene for overskud før renter, divideret med samlede aktiver, og så har vi ganget det hele med 100 for at få de her tal her. Yes. Nu vil vi så kigge på aktivernes omsætningshastighed. Aktivernes omsætningshastighed, det er virksomhedens evne til at omdanne den investerede kapital til omsætning. Og måden man regner den ud på, det er omsætning, og den dividerer du så med den samlede eller med de samlede aktiver. Og så har vi så fået de her tal her. Så vil vi kigge på overskudsgraden. Det er hvor stor en del af omsætningen der bliver til overskud. Og den regner du ud ved at sige overskud før renter, divideret med omsætning, og så det hele gange 100. Og så har vi så regnet de her tal. Yes. Nu vil vi så kigge på engangskapitalsforretning og hvordan man regner den ud. Engangskapitalsforretning, det er den, der viser, hvor meget kapital ejeren han kan opnå ved at investere i sin virksomhed. Og måden du regner den ud på, det er følgende. Resultat efter renter, divideret med engangskapital, og derefter så ganger du det så hele med 100, og så får du det så i procent. Og vi kan så se vores resultater her. Så har vi dækningsgraden, og dækningsgraden det er de penge, man bruger på de faste omsætninger i virksomheden. Det kunne være løn og ja, så videre. Og dækningsgraden den regner man ud ved at dividere dækningsbidrag med omsætning og ganger det med 100. Så nu vil vi så kigge på solidaritetsgraden og hvordan man regner den ud. Solidaritetsgraden den viser, hvor stor en del af virksomhedens aktiver, der kan tabes, før det går ud over kreditorerne. Og du starter så med at få regnet ud, tage egenkapitalen og dividere det med de samlede aktiver, og derefter ganger du det så med 100. Sidst har vi likviditetsgrad på kort og lang sigt, og den viser,
virksomhedens evne til at betale deres gæld. Og på kort sigt, den regner man ud ved at sige mest likvide aktiver divideret med kortfristet gæld gange 100. Og for lang sigt, der siger man omsætningsaktiverne divideret med kortfristet gæld, og så ganger du det med 100.